et skønt eventyr med det her OL. Så det, jeg suger det hele til mig og prøver bare at nyde det så godt jeg kan, og det er ikke særlig svært at nyde det her, når der er så mange mennesker, der er kommet og har lyst til at hylde os alle sammen, der har fået medaljer med, og egentlig også alle de andre atleter, som har gjort det godt. Det er en lækker følelse, jeg står med. Nu er det et par dage siden, du har fået medaljen om halsen, og faktisk er du også OL-debutant. Hvordan har du det med den medalje, du står med om halsen? Den er dejlig tung. Jeg kan tydeligt mærke, at jeg har den om halsen, og jeg er sindssygt stolt over den. Det er jeg godt nok. Det er næsten svært at tro på, at det faktisk lykkes. Men det gjorde det, og jeg fik lov til at få den her med hjem til Danmark, og det er fantastisk. Det er for fedt. Tillykke. Og nu ind til familien. Jeg har ikke tid til at lægge til. Hvad er det herovre? Nu har hun sagt